står og laver morgenmad nu. Får lavet nogle æg. Jeg får min som sædvanlige havregrød. Og de andre skal have nogle rundstykker. I dag er det godt vejr, faktisk. Prøv at se, hvordan solen skinner. Det er skønt. I dag skal vi til Aalborg, fordi vi skal ind og shoppe. Vi er fire piger afsted og en dreng, og han er blevet nedstemt. Vi skal ind og shoppe. Mangler proteinpulver, så mangler jeg et bælte. Gør det for mig. Sara, lige så stille. Jeg mener det. Men hvis jeg skriger, så skal du altså stoppe. Sara, tøj! Det skal ikke holde med mig. Det kan jeg ikke. Okay, må jeg prøve selv? Sara, hvordan kan du gøre det? Det gider jeg ikke. Vi er i Aalborg Storcenter nu. Vi er skidesultne, så vi skal have noget middagsmad. Jeg ved egentlig ikke helt, hvorfor at den er så speciel, faktisk. Fordi det er en festgade. Nå, der var fordi det er en festgade. Jeg kan også se Zweige Bier Grusebar her. Og Zweige Grusebier Bar har vi også i Vejle. Skal vi ind og se striptease? Ja. Ja. Så ser vi. Hvor glad bliver du? Ej. Det kan jeg lige før bøger. Altså, der er faktisk mange, der spørger, hvilken relation jeg har til Mia og Wiz. Wiz er min onkel, og Mia er min kusine. Oh my god. Se, hvad der lige er blevet spottet. Body man. Og jeg står og mangler proteinpulver. Det er perfekt. Yes, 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 yes. Jeg har lige fået min papa til at tage mine ting, men jeg fik købt to store æggehvider, og så fik jeg købt en proteinpulver. Det var mega sød inde i body man. Vi skal da hen og spise Penny Lane. Så i dag tager vi lidt sundere med falafel wraps med vand, og de andre tager salater. Vi er blevet lidt træt af alt det frityre. Vi har så spist op nu. Det her, det var hvad vi kunne spise. Ja, spist op. Fordi vi kunne ikke lide det. Spist op. Cæsarsalaten er god. Det smager som om der er blandt inde i de der falafler. Men de kunne lide deres salater, så det var godt. Maria, 150 kroner ned ad gang. Seriøst? Den er fucking fed. Ej, den skal jeg prøve. Vi fryser lidt nu, fordi vi har taget sådan så lidt tøj på, ikke? Og nu er vejret bare helt gråt, efter vi kom ud fra og har spist. Elisa skal finde en gave til hendes bedste ven. Nå, men så til hendes flirt. Hvad giver man en dreng i gave? Det er faktisk lidt svært. Jeg synes, drenge de er fucking svære at købe gaver til. For det er dem, man bare mest køber gaver. Parfume og undertøj, ja. Så er vi lige kommet tilbage fra en hyggelig tur til Aalborg. Det begyndte at regne til sidst, nu er vi taget hjem. I aften der skal vi op og høre en mand, der hedder Aaron Didi, der synger Still believing, still believing. Det er ham. Ham, der synger det, skal vi op og høre. Men jeg vil lige vise jer, hvad jeg fik købt i Aalborg. Jeg fik købt min yndlingsproteinpulver, og det er så den fra Bodyman. Den synes jeg, sorry to say, og der sidder jeg nok nogen, men den synes jeg virkelig er meget bedre end den fra Body Labe. Og den har kostet 150. Og så inde i Bodyman, der fik jeg også købt to af de her æggevider for 99 kroner. Og dem bruger jeg egentlig, hvis jeg laver omelet, eller hvis jeg laver min proteinkage. Så det er det her, jeg bruger. Så var vi i H&M, og der købte jeg et bælte. Det er sådan, når man har en stor numse, så er taljen oftest for høj.
eller for bred, og man kan bare ikke være i den. Og så bliver man nødt til at have et bælte, for en snum, så kan være der. Ja, du skal ikke sige ja derovre. Og så fandt jeg det her bælte. Mega sødt, sådan rosa, lyserødt. Det var så sat ned fra 40 til en 10'er. Og så købte jeg det smukkeste, jeg længe har set. Den er så smuk. Normalt kan jeg virkelig ikke lide den her farve, men det er sådan en flot gul en. Gul-orange måske. Man kan se barmen på den. Og det er heldigt, for jeg har også lidt store bryster, så den er flat på mig. Men den var ikke lige min største. Den var i største 40, men den sad faktisk fint nok. Mine store bryster. Så det var bare lige det, jeg fik købt. Det var bare en lille hyggetur. Nu tror jeg, vi skal ud og lave noget mad. Og så skal vi op til R&D. Jeg ved ikke, hvad du vil have. Mums! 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 Men hvad skal Maria have? Noget endnu mere end mums. Jeg skal have havregrød. Jeg tager havregrød, fordi jeg skal kalde de der kulhydrater. Og jeg ved godt, at min coach siger, jeg ikke må undskylde, hvis du ser det her, Jonathan. Men jeg havde lyst til det i dag. Og jeg følte ikke lige for at få pomfritter og sådan noget. Så det var en lidt sundere erstatning. Prøv lige at se, hvordan det regner. Så vi unge, vi har valgt ikke at tage med ned og sige, se Aaron Didi. Min søstre, de ligger derinde og ser køser, og jeg har tænkt mig at give mig et chok. Ah! Stop! Se køser? Ja! Yeah. Jeg havde ikke hørt, at vi skreg ud der. Ja, så jeg tænkte lige, at jeg ville give et chok. Ja, men du blev stadig reg. Det hoppede jeg. Okay, så min mission med at skræmme dem, den lykkedes. Yes! Nu skal jeg egentlig have lavet min aftensnack, som er 300 gram skyr med 15 gram mandler, og så putter jeg lidt proteinpulver i, som gør, at det får lidt smag.